og så kan vi fortælle dem, at når prinsessen træder ind i kirken, og de virkelig kan se brudekjolen, så er brudekjolen i Sibeline tonet i samme farve, som kniplingerne forbredten er besat med. Og det var altså de kniplinger, som dronning Anne Marie og dronning Ingrid har båret. Kjolen er syet i prinsessefasong, så forsømmene sådan ligesom danner en frakke effekt. Pigerne er i lyseblåt tagsilke, og deres diademer er blomsterkranse, og de er selvfølgelig bundet af marguritter. Og så tager selve vielsen sin begyndelse. Og det begynder med, at menigheden synger den sigende dag med fryd, vi ser.